I dag holder man stadig fastelavn. Fastelavn er i dag børnenes fest. Det er mest børn, der klæder sig ud og slår katten og tønden. Fastelavns søndag går festlighederne i gang. I mange kirker i Danmark er det denne dag, der holdes katten og tønden for børnene. Man slår også katten og tønden i gamle dage. I gamle dage var det en rigtig kat i tønden. Man mente, at katten det var et satanskiver. I dag er katten dog lavet af karton og sidder uden på tønden. I Bibelen kan man læse, at Jesus også fastede i 40 dage, mens han var ude i ørkenen. Efter 40 dage kom Satan. Han sagde til Jesus: hvis du er Guds søn, så lad ørkenen sten om til brød. Jesus ville ikke høre på Satan og sagde: gå væk. Her ses en sød ung dame, klædt ud som havfrue, som en af de mange muligheder til fastelavn i dag. Dødmink. I gamle dage fastede de kristne 40 dage før påske. Det vil sige, at de ikke spiste så meget mad. Man fik heller ikke noget kød og ingen kage. Før fasten gik i gang, fejrede man fastelavn. Man klædte sig ud og lavede ballade. Man fester i flere dage. Fastelavn er mit kalder have. Hvis jeg ingen boller får, så laver jeg ballade. Boller i min mave. Hvis jeg ingen boller får, så laver jeg ballade. Yeah!